Velkommen til Magt er Tabu. En podcast om det, vi alle sammen mærker, men som de færreste taler højt om. Magt er ikke noget, der kun findes i bestyrelseslokaler, på ledelsesgangen eller i politik. Magt er et grundvilkår, som lever i alle vores relationer, i vores arbejdsliv, i venskaber og parforhold. Ja, helt ind i den måde, vi taler, eller til tider ikke taler med hinanden på. Og alligevel så er det tabu at snakke om magt, men det er det, jeg gerne vil gøre op med i denne podcast. I dag skal vi dykke ned i et emne, jeg har valgt at kalde kroppens magt. Det handler om den magt, du kan tage hjem til dig selv, når du lærer at forstå og samarbejde med din biologi. Og til at hjælpe med det, har jeg inviteret en helt særlig gæst, der om nogen ved, hvad det vil sige at miste magten over sit eget liv, men også om at vinde den tilbage igennem kroppen. Dagens gæst er Nikolaj Damgaard, der er en af Danmarks førende biohackere, og som i mere end 15 år har arbejdet med energistyring og performanceoptimering. Nikolaj har hjulpet tusindvis af klienter fra topledere til nogle af Danmarks mest succesfulde sportsatleter med at optimere deres energi og deres performance. Og så er han medforfatter til bogen Biohack din energi, som vi skal snakke mere om i dagens episode. I dag lærer han så andre, hvordan man holder op med at være passager i sin egen krop, og i stedet for bliver CEO i sit eget liv. Så velkommen til dig, Nikolaj. Tusind tak, og tak for at invitere mig ind. Jamen, det var virkelig en fornøjelse. Vil du ikke starte med at fortælle lidt om, hvad det sådan helt grundlæggende handler om, det her med biohacking? Jo, og det er jo et fænomen eller et begreb, der har vundet mere og mere indpas i vores verden i dag. Jeg har stødt på det til sådan første gang tilbage i 2016, så det er jo snart små 10 år siden. Og biohacking er jo mange ting, altså hvis man googler det, så kan man godt blive lidt skræmt af det, fordi det er meget ekstreme tilfælde, og ofte rige amerikanere, der prøver at omkode deres gener, eller lave blodtransfusion for deres børn, for at få yngre blod ind i kroppen osv. Men for Jeanette og jeg, som er min medforfatter på bogen også, der handler biohacking i bund og grund om, at vi som individer, vi tager magten eller kontrollen tilbage over vores fysiske og mentale sundhed. Og det gør vi ved at kontrollere det miljø, vi befinder os i. Så både det indre miljø, men også det miljø omkring os. Og i bund og grund lade være med at udlicitere vores sundhed til et system, som mest af alt har fokus på at bekæmpe sygdom, og ikke så meget det at skabe sundheden. Og det gør vi ved at bruge fortidens visdom og nutidens videnskab. Så det er sådan vores definition af, hvad er biohacking egentlig for noget. Og målet med det her biohacking er ikke nødvendigvis at skabe et langt liv. Det er for os om at skabe et godt liv med nære gode relationer, med masser af energi og overskud til at leve det liv, vi egentlig i bund og grund drømmer om. Og så tror vi på, at hvis det ligesom er fokuset, så kommer det lange liv af sig selv. Fedt. Hvad førte dig til at begynde at interessere dig for det her? Nu har du en fortid i kommunikation og i bestseller. Ja. Jamen det der egentlig gjorde, det var jo en personlig krise, som det er som med så mange andre. Og det er jo lidt det, jeg også prøver at arbejde med i dag, det er, at folk forhåbentlig ikke skal helt derud, hvor jeg kom ud. Men det er som om, at vi først lidt lytter, når vi er ved at tabe magten, eller tabe kontrollen, eller mærker smerten. For mit eget vedkommende, så er det tilbage i 2009, hvor jeg var ansat i bestseller. Året forinden havde jeg startet et iværksættereventyr op med en god barndomskammerat, og det var der nogle årsager til, at det ikke gik så godt, og jeg kom tilbage til bestseller, og der var en masse ting i mit private liv omkring økonomi og uvished og hvad skal man sige, en relation, der betød rigtig meget, som jeg mistede og alle de her ting. Og det gjorde, at jeg på det tidspunkt, der har jeg rigtig meget personalansvar, både i Danmark, men også i England og Irland, og jeg rejste rigtig meget. Og jeg bor i Grenaa og arbejder i Brande, så det er sådan en time og 45 minutter hver vej. Det lyder også krævende. Ja, det var det også. Og det var dengang, der ikke var så mange podcasts og lydbøger og det ene og det andet, ikke? Så det var faktisk 3,5 timer om dagen, hvor man var meget alene med sine egne tanker. Og det er jo ikke så sjovt, når de tanker, de er mørke og dystre. Så på et tidspunkt, så er der sådan en periode på 3-4 uger, hvor det eneste, jeg tænker på, når jeg kører fra Grenaa og til Brande om morgenen der,
Der er sådan en by, man kører igennem, der hedder Østbirk, og så kan man dreje til højre mod Nørresnede. Mm-hmm. Og når jeg siger det i København, så tror de ikke rigtigt på, at de der byer, de findes. Men det gør de altså. Og der står et pænt stort træ, som jeg hver morgen i de her 3-4 uger prøvede at tage mod, altså gas op og tage mod til for at køre ind i, for at få det til at se ud som en ulykke, og for at komme ud af den her personlige krise, jeg ligesom bare havnet i. Du er simpelthen med andre ord fuldstændig afmagtet, kan man også sige. Afmagtet, yes. Sige. Altså, jeg kunne ikke mere. Hvor gammel var du der? Der har jo været de der 25, ikke? Og du 4-25. skulle simpelthen ikke sætte dig ud af det liv, eller finde ud af, hvordan du skulle... Der var en økonomisk krise, der var rigtig mange, der var noget identitet, der var rigtig svært, der var bare... Altså, det var næsten 90% mørke, dybe, sorte tanker det meste af tiden. Heldigvis så har jeg en tilstedeværende mor, som altid tog telefonen, når jeg ringede op til hende, og det er jo ikke alt, man ligesom skal forklare ens mor. Hun var jo bare med den her sådan 6. sans om, at hun var nødt til at være der. Og på et tidspunkt, der blev det for meget for min daværende kæreste, at det var sådan, når jeg kom hjem fra arbejde, så sad jeg nærmest og sov ind over aftensmadets bordet. Ligesom små børn kan gøre. Så tænker jeg er jo træt. Og så vil jeg lægge mig ind i seng, og lige snart jeg lagde mig ind i seng, så stak mit mind by, altså det her racing mind, eller monkey mind, eller hvad man vil kalde det. Tankerne kørte bare derudad, og selvom jeg var virkelig træt, så var min krop bare i overlevelse, og det ville ikke lade mig sove. Nej. Så jeg sov sådan noget, der mindede om 3-4 timer i en længere periode, og til sidst så var det sådan, nu er det nok, nu må du tage til læge. Jeg tog til lægen, og lægen stillede mig på spørgsmål i 8-10 minutter, og så kom jeg derud fra med en diagnose, der hed svær depression og stress, og en recept på noget antidepressiv. Og jeg kan stadigvæk huske den der dag der, det er jo så tilbage i 2009, hvor jeg kører fra lægen, og det var jo sådan en papirrecept, og den lå der på passagersædet ved siden af mig. Jeg tænkte, jeg har jo ondt i livet. Altså, det løser jo ikke ved at tage den her pille. Det kunne du simpelthen mærke. Jamen, der var et eller andet sådan instinkt. Ja, og jeg vil sige, jeg er også opdraget med 2 meget holistiske forældre. Min far har arbejdet med sundhed i mere end 50 år, og det er faktisk ham, jeg ender med at ringe til, da jeg sidder i bilen og siger til ham, prøv at far, jeg har det sådan og sådan, jeg har været tæt på at begå selvmord, jeg har det virkelig dårligt. Det fik du simpelthen sagt i telefonen. Ja, min mor vidste det godt, hun havde været med undervejs. Ja. Og min far er jo nok, som de fleste mænd er. Det er ikke så rart, når en søn ringer og siger det der, og nu går vi i løsningsøje med. Så jeg plejer sådan at joke med, når jeg holder min foredrag og stille det spørgsmål, der er, hvad tror jeg min fars første spørgsmål var til mig? Og det ved folk jo selvfølgelig ikke, men spørgsmålet det var, hvordan fungerer din fordøjelse? Ja. Og så plejer jeg at joke lidt med sådan en seriøs far, at jeg lige fortalt dig, at jeg har haft, altså jeg har det så skidt, og så spørger du Gud hjælp med, hvordan jeg kommer på toilet. Men med det, jeg ved i dag, så var han jo interesseret i at finde ud af, hvordan mit mikrobiom har det, fordi man ved med klar evidens, at miljøet i dit mavetarmsystem påvirker dit humør rigtig meget. Ja. Så han var jo gået løsningsøje med det samme. Så er der noget, vi kan gøre der? Hvordan var det for dig, at han stillede det spørgsmål? Ja, men det var lidt provokerende, og jeg plejer også at sige, at jeg tror, han i det øjeblik skulle være glad for, at vi ikke sad sammen, fordi jeg var jo sådan lidt provokeret af det. Men jeg har jo også stor respekt for det, han kan og har lavet igennem mange år. Så da provokation lige havde lagt sig, så var jeg jo også lydhør for, hvad kan jeg ellers gøre, for jeg havde bare ikke lyst til at tage de piller der. Nej. Og så begynder jeg jo stille og roligt at biohacke mig selv, hvis man kan sige sådan. Med inspiration fra ham? Inspiration fra ham, og han får sat mig også i gang. Der er blandt andet en, der hedder Arvind Larsen, som har en stor plads i mit hjerte, som jo var lidt hård og ærlig og kærlig. Jeg kom ned til ham og sagde, hvordan jeg havde det, og det ene og det andet. Jeg kan huske, at jeg er 25 år og har siddet og krænket mit liv ud, og så kigger han på mig og siger, du fejler ikke noget, men du skal stoppe med at være et offer. Og jeg var sådan, what? Og det havde han jo ret i. Jeg var jo offer af min egen, og den eneste, der havde magten til at ændre det her, det var jo mig selv. Ja. Så det var jo en brat opvågning. Ja. Men det var eddermame også en god opvågning. Jeg er stadigvæk ham
dybt taknemmelig for, at han sagde det dengang. Det er jo sådan en virkelig interessant sætning, den der. Ja, og det kan jo være en hård præmis for mange mennesker at tage magten hjem lige der, for der er i virkeligheden også noget kærkommet nogle gange i at være et offer. Ja. Og det giver jo også magt. Det giver bare magt på en anden måde. Yes, enig. Men sejt nok, så det mødte han dig med. Det mødte han mig med, og så begyndte jeg jo lige så stille og roligt, og så ændre lidt på min morgenmad, og træne lidt anderledes, end jeg gjorde. Altså, fordi det er den der med sådan... som jeg tror også, vi snakker om det der med, at du kan ikke optimere et nervesystem eller en krop, der er i alarmberedskab. Nej. Og jeg var jo ligesom nødt til at få ro på mit system. Og det nyttede ikke noget at dyrke hård crossfit, eller presse mig selv, eller sådan nogle forskellige ting. Det var jo sådan lidt godt være, det gav mig nogle endorfiner, en kortvarig følelse af at have det godt, men regningen var bare for stor bagefter. Ja. Og så der begyndte jeg jo også at finde ud af, at der var noget, der hed en døgnrytme. Altså det der med, at jeg havde jo en døgnrytme kvæg, at jeg havde sovet så dårligt, der var helt uden af balance. Ja. Og når du har en døgnrytme, der er ude af balance, så påvirker det rigtig meget din fysiske og mentale sundhed. Det er sådan fundamentet for det hele. Ja. Så jeg begyndte jo at nørde ind i den, og sad ude i min gårdhave de første stykke tid der, kiggede op med solen for at få dagslys ind, og komme ud og gå, spise lidt i forhold til døgnrytme, prøvede at passe mine sengetider og så videre, altså få en eller anden regelmæssighed der. Og de her sådan små elementer, jeg gjorde jo, at jeg ret hurtigt fik det markant bedre. Ja. Og så tænkte jeg, okay, hvis jeg kunne gøre det, og blev ligesom motiveret for den del, så vil jeg gerne lære noget mere om det her. Ja. Og så vil jeg også gerne, hvis jeg kunne være så heldig at hjælpe nogle andre med de her ting. Og så startede jo min rejse så de der 15-16 år tilbage, med først en længerevarig kostvejleuddannelse, personlig træneruddannelse, noget der hedder heilpraktik, som er sådan en tysk naturuddannelse, men også alt muligt coaching og så videre. Og så har søvn og den her døgnrytme bare været min, måske kvæg min egen udfordring med det, men virkelig bare været sådan min kæphest. Og i al ydmyghed jo synes jeg ved rigtig meget omkring søvn, og jo altid der vi starter med, uagtet om det er en CEO, eller om det er en sygeplejerske, eller om det er en atlet, vi arbejder med, så skal vi sørge for at have styr på det som det første. Det er simpelthen søjlen, det hele står på, eller hvad man nu kan sige, fundamentet. Det er fundamentet. Du kan ikke optimere dig til en høj performance, hvis du ikke har styr på den del. Altså det er simpelthen fysisk. Så lidt ligesom når man bygger et hus, så skal man sørge for, at fundamentet er sådan stabilt, for man begynder at planlægge, hvor kloakeringen skal være, hvordan køkkenelementerne skal se ud. Nøjagtigt, ligesom den. Og det er jo det, der er det vigtigste, hvis du skal. Det er også den metafor, jeg plejer at bruge, for den kan folk forstå. Og det er sådan, at vi kan godt have en diskussion om, hvordan det er rigtigt at spise, og vi kan også godt have en diskussion om, hvordan det er rigtigt at træne, men det er rigtig svært for os at diskutere, om søvn er vigtigt eller ej. Ja, fordi det er simpelthen bare det, der også gør i virkeligheden, at man kan overskue og tage fat i de andre ting. Men inden vi lige, jeg vil rigtig gerne høre lidt mere også om nogle af de der elementer, fordi det tænker jeg også, at folk er nysgerrige på. Og det kan man jo også læse mere om i jeres bog, som også findes som lydbog, hvis man er mere til det. Ja. Og hvor jeg synes, I bryder det rigtig godt ned. Altså også både det der med det mentale og det fysiske, hvordan det hænger sammen. Yes. Men lige tilbage til til dit kald der til din far, at man kan jo sige, præmissen for den her podcast er jo, at jeg i virkeligheden også er blevet interesseret i biologien gennem mange års arbejde med ledelse og forstå, hvad er det, sådan, der egentlig nogle gange styrer os fra under overfladen, som vi ikke taler så meget om. Og der er magt er tabu, som er navnet på den her podcast. For jeg synes egentlig, det, i hvert fald i Danmark er magtordet sådan lidt et tabuord. På engelsk er det jo noget andet. Man snakker om power, empowerment og power girls og sådan noget. Det er egentlig meget sjovt. Ja. Det er, når vi bliver født som nyfødte babyer, så er vi fuldstændig hjælpeløse, når vi kommer til verden. Vi er faktisk den dyreart, der er suverænt mest hjælpeløse. Andre dyr, de kan et eller andet. De kan holde varmen, eller finde mad, eller et eller andet. Vi kan ingenting. Og det gør os helt afhængige, altså helt vildt afhængige af vores flok, som jo er vores mor og far på det tidspunkt. Mest vores mor, fordi hun har noget med i brysterne, men vores forældre. Og det gør, at vi simpelthen bliver født med et instinkt, som gør os helt exceptionelt gode til at afkode, hvordan undgår jeg at blive lagt fra mig, altså hvordan undgår jeg at komme uden for flokken. Så vi er simpelthen så optaget af at gøre vores far og mor, og selvfølgelig sende signaler til dem, men i virkeligheden også at læse vores fars og mors signaler på, om vi generer dem. Så vi tilpasser os virkelig, virkelig meget, selv fra vi er bitte små babyer.
Og det hænger faktisk ved resten af livet. Så selvom vi bliver ældre og begynder at kunne eller kan nogle ting selv, og finde mad og holde varmen og gå, eller gå vores vej nogle gange, hvis noget ikke er rart for os, så bor det her instinkt stadigvæk så dybt i os, også når vi er voksne. Vi hele tiden er ekstremt optaget af ikke at komme uden for flokken, og kommer simpelthen til at tro, at det er lige med den visse død. Så selv ikke at blive inviteret til en fødselsdag, man måske dårligt nok gad med til, kan jo føles sådan virkelig angstprovokerende, eller to, der sidder og visker hen i et hjørne i en eller anden situation, og man ved måske godt med sit hoved, men det har sandsynligvis intet at gøre med mig. Der skal simpelthen så lidt til, før vi sådan bliver alert på, at er det nu mig, der er ved at blive talt dårligt om, eller jeg er ved at komme ud for flokken. Men vi kan ikke slukke for det her instinkt, det er det, som vi ikke kan lade være med at trække vejret, eller andet. Det bor virkelig grundlæggende i os. Ja. Og ind i den suppe, eller hvad man nu kan sige, så er der også det der med, at vi stadigvæk også gerne vil gøre os lækre, om du vil, for vores forældre. Altså lækre, måske et mærkeligt ord at bruge, men altså gerne vil have, at vores forældre også skal være stolte af os, og synes godt om os, og vi tilpasser dem også nogle gange. En anden vej kan det også være svært at give kritik til vores forældre, fordi det føles jo egentlig, selvom vi er voksne, stadigvæk som om, at det også er lidt vores opgave at sørge for, at de ikke bliver ked af det. Og når man så har det rigtig skidt, når man er både barn, man ved også, børn tør nogle gange ikke fortælle deres forældre, hvis de bliver mobbet i skolen, men i dit tilfælde, hvor du så som 25-årig cirka der, har det virkelig, virkelig skidt, og skal ringe til din far og fortæller, at du egentlig har det helt af helvede til, kan man jo godt kalde det, ikke? Jeg tror, der gjorde, at du gjorde det alligevel. Ja, det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror nogle gange som menneske, der kan man komme så langt ud, eller miste så meget magt, eller komme så langt uden for, at der er jo et eller andet instinkt, der gør for sådan at overleve. Altså sådan, det var jo, jeg var i en eller anden form for en overlevelsestilstand på det tidspunkt. Og der er det jo, som du rigtig siger, der er to, jeg primært kan vende mig mod, ikke? Som jo er ens forældre, altså ens mor og ens far, og forhåbentlig har man også opbygget et godt netværk af venner og andre relationer. Men jeg vidste jo også, at min far har arbejdet med det her i mange år, så det var også sådan naturligt at ligesom prøve at række. Altså jeg var bare nødt til et punkt om, der er nødt til at ske noget. Altså når kroppen er i ubalance, som min krop var på den tidspunkt, så har den jo bare en ekstrem magt. Og det er jo også interessant, det du siger. Altså der er sådan, vi plejer også at italesætte det her med, at det første basale behov, vi mennesker har, det er tryghed. Og der er lavet også nogle ret interessante studier om, hvad er det egentlig, der sker, når folk er utrygge. Ja. Og vi har også et studie med i bogen faktisk. Det er så godt nok lavet på nogle makabeaber, men de minder rigtig meget om menneskets måde at socialisere på. Så en amerikansk antropolog, der har taget en hundeabe, hvor man har indopereret sådan nogle genchip, hvor man kan måle på cirka 6.000 gener. Så har man taget hende fra hendes trygge flok og flyttet over en anden flok. Man har ikke ændret på, hvad hun har spist, eller om hun sovet, eller noget som helst. Men hun går for at være i et hierarki, hvor hun er tryg og til stede og ved, hvor hendes plads er, til lige pludselig ikke at vide, hvor hendes plads er. Og der kan man se, at en sjettedel, altså cirka 1000 af de her gener, de bliver enten op- eller nedreguleret. Og de fleste af dem har med vores immunforsvar at gøre. Okay, det er jo virkelig også interessant, ikke? Ja. Så det ændrer det genetiske udtryk. Så det her med, at vi har et sæt gener med fra mor og far, men den der sådan tidligere forståelse af, at generne, det er vores skæbne, det ved man i dag, det er det ikke. De bestemmer cirka 20%, miljøet bestemmer cirka de resterende 80%, ikke? Så det kan godt være, at jeg er genetisk disponeret for at udvikle Alzheimer's, men min valg igennem mit liv, det miljø, jeg er i, hvor meget god jeg er til at få spist sundt, trænet, og gør så, at jeg kan slukke de her gener. Yeah. Og det er jo super interessant, men bare den der sådan følelsen af ikke at være inkluderet, eller følelsen af at være utryg, ændrer vores biologi så signifikant. Ja, det er ret vildt. Ja, det er ret vildt. Og det er ret, men det er jo også ret i virkeligheden magtgivende. Jo, og det ved vi jo også. Altså vi ved jo også, at hvis vi lige bare skal tage det eksempel, sover vi dårligere, jamen så stiger vores sulthormoner, og mæthedshormonerne falder, og blodtrykreguleringen bliver dårligere. Så hvis vi bare lige tager det magtelement af, eller på noget så simpelt som det at spise sundt, så hvis jeg sover dårligt i nat, så er min biologi styret til, at det er sværere for mig at spise sundt. Ja. Så kan vi slå os selv i hovedet, så vi ikke er gode nok, eller vi har ryggrad som en regnorm og så videre. Men det er faktisk bare kroppens magt, eller kroppens biologi,
der tager over der. Ja. Og det er en kamp, du ikke kan vinde. Ja. Fordi du vil altid tabe den. Fordi den er så kraftig i de her ting. Så det handler jo om det her med at sætte kroppen op til succes, ved at tage kontrollen over det indre miljø, som du selv siger, og det ydre miljø. Og det er jo det, biohacking i bund og grund handler om for os. Ja. Hvordan, hvis vi sådan bevæger os lidt ned i elementerne, så du mødte Jeanette også der tilbage for, er det også 15 år siden? Nej, Jeanette og jeg, vi møder faktisk hinanden for snart lidt mere end 6 år siden. Ja. Og det interessante ved Jeanette og jeg, det er, at vi har nogenlunde samme historie. Hun har også den er også beskrevet i bogen, en lignende krise. Min vej blev rigtig meget, altså min vej ud af alt det der, blev rigtig meget omkring det fysiologiske, kost, døgnrytme, søvn, de her ting. Og Jeanettes blev rigtig meget det mentale. Ja. Så vi har faktisk sideløbende arbejdet med det samme segment. Jeg fra et fysiologisk perspektiv, og hende fra et mentalt perspektiv. Og derfor 6 år siden, der drak vi så en kop kaffe sammen. Ja. Og så fandt vi ud af, der slog det gnister i forhold til, hold op, der kunne jeg godt have brugt dine mentale redskaber til at nå i mål med den her CEO, og omvendt. Så sagde hun, der var en, jeg hjalp der, hun havde altid problemer med fordøjelsen, der kunne jeg godt have brugt din. Og så, vi plejer sådan lidt at kægt at sige, at lige pludselig fandt vi ud af, at 2 + 2 gav meget mere end 4. Ja. Og så prøvede vi ligesom at slå pjalterne sammen og begynde at lave det her Master of Energy-program, som vi står med i dag. Og i al ydmyghed, så synes vi, at vi har klaret os godt. Det må man sige. Ja. Men efter vi begyndte at arbejde på begge elementer der, så giver det bare rigtig god mening. Ja, både for jer selv og for jeres klienter, eller hvad du kalder det, kunder. Ja. Og det er klart, det giver jo mening for os, når det giver mening for dem, vi arbejder med. Og jeg forstår jo godt, at det er sådan, der er stadigvæk rigtig meget i biohacking-verdenen, er der rigtig meget fokus på den fysiologiske sundhed. Okay. Og den mentale bliver lidt sådan ofte overset. Og det er lidt sådan en af de helt klare, hvad skal man sige, unikheder, Jeanette og jeg står på, fordi vi sidestiller de to fuldstændig ens. Ja. Men det er jo egentlig også det, undskyld, at når jeg siger det der før med, at miljøet jo også er virkelig i høj grad noget, man skaber med de tanker, man har, ikke? Jo. Og det der helt grundlæggende, der er at forstå, at vores mentale helbred også hænger sammen med de tanker, vi har om os selv, og hvordan vi skaber, vi jo også biokemi i kroppen, vi skaber alt muligt i kroppen, som jo så netop har en effekt på det fysiske. Ja. Men, og det er helt rigtigt. Og omvendt, så kan du have nogen, der sidder og mediterer flere timer om dagen, og har helt styr på deres tanker og det mentale, men ikke så får bevæget sig, eller styrketrænet, eller spist tilstrækkeligt og sådan noget. Ja. Så kan de slække på den fysiske del. Og det vores tilgang er det der med, at når vi skruer på den fysiologiske, så påvirker vi det mentale også, og omvendt. Og vi er ligesom nødt til at have de her 2 søjler i spil. Ja. Og igen, så forstår vi godt nogle gange, at jeg synes ikke, vi møder så meget skepsis mere, men forståelsen af, hvor vigtigt det er, fordi hvis du kigger på vores samfund, vores såkaldte sundhedssystem, så har du somatikken det ene sted, og du har psykiatrien det andet sted, og der er ingen forbindelser mellem de to. Så de er bygget op som 2 søjler i vores system, og dermed også i danskerne forståelse af, hvordan vi arbejder med sundhed. Fordi vi er langt bagefter i forhold til den forståelse af, hvor vigtigt det er. Der sker heldigvis også meget. Nu her i november skal jeg tale til lægernes årlige årsmøde omkring den her måde at arbejde med forebyggelse på. Ej, det gør mig virkelig glad at høre. Ja, så der sker rigtig meget, men det er også bare et tungt system, så der kan godt sidde nogle fantastiske læger derude, der egentlig køber ind på det. 100%. Men systemet, mange af, altså virkelig. Men systemet begrænser dem. Ja, meget enig. Ja. Og man kan jo også nemt komme uden for flokken som praktiserende læge, hvis det man tager mange chancer. Jeg kender et par som er praktiserende læger, som også er begyndt at ordinere meditation, før de vil udskrive ulykkepiller eller sovepiller eller sådan noget, ikke? Jo. Og de er modige jo. Altså det må man jo bare sige, for det går så fint, men det er bare mere for at sige, at det gælder jo også der, at man har ikke lyst til at blive blacklistet eller komme på flokken. Jo, så der sker rigtig meget omkring sidste år underviste jeg også 400 læger i søvnoptimering, for netop at få nogle redskaber, som ikke handler bare om at udskrive medicin og sådan noget. Ja. Så jeg synes jo også, det sker noget på den del, men apropos magt, så har det system bare en stor magt. Det må man sige. Og det er rigtig, rigtig svært at komme ind
Og jeg vil jo gerne have, at der ikke er, Jeanette og jeg prøver hele tiden at den der med, at vi skal ikke skabe en større kløft, men bedre samarbejde. Bro. Ja, lige præcis. Mellem de der ting, fordi de systemet kan jo noget, når du så bliver alvorligt syg og sådan noget. Men jeg synes, vi mangler en snak om, hvad er det, vi kan gøre samfundsmæssigt for at skabe sundheden, i stedet for hele tiden at skulle bekæmpe sygdommen. Lige præcis, ja. Og i vores tilfælde, der handler det jo rigtig meget omkring det her med, altså vi har fundet en eller anden form for sådan niche i det her med at optimere performance, men jo også forebyggelsen af stress og udbrændthed med rigtig mange af de her erhvervsfolk, som vi arbejder med. Og når vi arbejder med atleterne, så er det jo 100% fokus på, hvordan kan vi optimere performance, fordi der er det jo ligesom den del. Så vi lidt bevæger os væk fra det der sygdomssnak, fordi vi vil gerne sætte fokus på, at der er en masse ting, vi kan gøre inden. Ja. Det giver totalt meget mening. Vi som mennesker kan godt komme til at skamme os rigtig meget, altså over det, vi ikke gør. Altså en ting er selvfølgelig det der med at have fokus på det, vi gør, i stedet for det, vi ikke gør. Men der er også nogle gange en kæmpe barriere, der kan stå i vejen for at overhovedet komme i gang med de her ting. Du kan få viden alle mulige steder fra, så der kan hurtigt komme sådan en eller anden, men jeg kan bare sætte mig ind i det, jeg kunne bare begynde at gøre noget. Og jo mere de der negative tanker kommer med alt det, man burde gøre, jo større en barriere kommer der i virkeligheden for at begynde at tage det første skridt og begynde at gøre et eller andet. Jamen det er et rigtig godt spørgsmål, og igen, der er hjernens, kroppen og hjernen især kan jo ikke så godt lide forandring. Så det er igen, der er du jo oppe imod en biologi, som hvis du gerne vil ændre, det er jo derfor vaner er så mega svære at forandre, ikke? Eller ændre. Altså simpelthen bare lige et opsummerende spørgsmål, fordi vi helt grundlæggende har det også med vores overlevelse at gøre, at vi egentlig som flok har overlevet gennem så mange årtusinder ved, at vi egentlig var kritiske over for forandringer, eller hvad? Ja, og du er skeptisk også. Altså, det nytter jo ikke noget, da vi rendte rundt ude på sletten, at vi bare var sådan jubeloptimist og tænkte, spændende, der pusler der hen bag busken, og så løber vi hen, og så er der en eller anden kæmpe tiger, der spiser os. Altså, præcis, eller se et rødt bær, det spiser jeg lige, og så var det giftigt. Og, så vi er ligesom wire til at være sådan rimelig kritiske. Vi er wire til, at glasset det er halvt tomt, end det er helt fyldt, eller halvt fyldt, eller hvad man nu er. Så der er jo noget der sådan i og så er der en anden ting i det, det er jo også, at rent biologisk er vi jo også skabt til at skulle spare på vores energiressourcer. Mm-hmm. Så det her med, at kroppen er jo bygget til, at når vi får føde og mad, så lægger vi på lager til de dårlige tider. Mm-hmm. Udfordringen med det samfund, vi har skabt i dag, er jo bare, at de dårlige tider kommer ikke rigtigt. Nej. Så vi bliver jo ved med at lægge på lager de her ting. Så der er jo mange ting der, og det er jo også nogle gange det, der er super interessant i, hvad er det egentlig så? Og der kan du godt kigge ind i alt mulig vaneforskning og så videre. Mm-hmm. Og der er selvfølgelig også nogle interessante elementer i at finde ud af det. Men min erfaring efterhånden er, at det er meget individuelt, hvad der reelt set gør, at du ønsker en forandring. Mm-hmm. Eller din kæreste ønsker en forandring. Eller de mennesker, vi arbejder med. Så det er nogle gange der, hvor når vi arbejder, det er at finde ud af, hvad er egentlig dit why, som man siger, ja. Hvad er det egentlig, der... det spørger I sådan rimelig grundigt ind i, for at finde ud af det. Hvad er det, du gerne vil med de her ting, og hvorfor er det vigtigt? Det er ikke... jeg vil gerne... Det er jo sådan en klassisk eksempel, dem har vi heldigvis ikke ret mange af, men det der med, jeg vil gerne tabe 5 kilo. Ja. Okay, hvorfor det er jo ikke fordi... og så bliver man jo ligesom ved, og til sidst så er det måske fordi, så kan det være et eller andet status på, at man gerne vil være mere... se bedre ud, eller det kan også være, at man... har et ønske, fordi man i bund og grund gerne vil have noget mere overskud til at være sammen med sine børn, og det, altså sådan, ligesom finde ud af, hvad er det så? Og der er min erfaring i hvert fald, at når man ligesom finder ind til den der pain, eller det der why, hvad man nu skal kalde den, så er det lidt nemmere at ændre nogle af de her forskellige ting. Ja, fordi man simpelthen selv finder ud af, hvad er det egentlig, jeg gør det her for? Ja. Man skal ikke gøre det, fordi man har læst vores bog, og Nikolaj og Jeanette siger, at man skal gøre det. Nej. Fordi så kommer det aldrig til at lykkes. Nej, så lykkes det kun de første 2-3 dage, eller et eller andet, hvor man måske lige er opsat for det. Og det er jo igen det klassiske med nytårsforsætter. Altså, alle er motiveret, og melder sig ind alle mulige steder, og 1. februar, så er 50% væk igen, ikke? Så tomme igen, lige præcis. Så det er sådan en del af jeres metodik eller metode, det er virkelig at sikre, at de bliver så længe der i afklaringsfasen, indtil folk ligesom kan mærke, hvad gør jeg egentlig det her for? Ja, og også nogle gange kaster folk ud, fordi der er nogle gange det der med, så kan folk heller ikke selv tænke sig til det. Så det handler også om nogle gange lige prøve nogle små hacks af, og så se, hvad gør det egentlig af forskel, og så finder man måske sit why, fordi man hurtigt fik meget mere energi. Nemlig. Så den der nogle gange, så er det også den der sådan, og det er jo hvad skal man sige, coachens erfaring og evne, der ligesom definerer det der med også at finde ud af, så okay, nu prøver vi at sætte nogle ting i gang. Men det, der er vigtigt
for os at sige, det er jo, når kroppen eller hjernen ikke elsker forandring, så er det jo nogle gange også at starte med de små ting. Enten der, hvor der er nogle lavt hængende frugter. Vi starter jo altid med blodprøver, for eksempel. Ja. 9 ud af 10 de har i en eller anden form for lavt D-vitaminniveau. Lavt D-vitamin betyder rigtig meget for hele vores hormonbalance, det betyder rigtig meget for hele vores energi og kapacitet. Så hvis du allerede der har sådan en ligger lav på D-vitamin, så kører du på flade dæk, og så kan det godt være svært at cykle op ad den bakke, eller overføre til deres liv og modstå de udfordringer, de har. Så det er jo sådan en lavt hængende frugt. De fleste kan godt finde ud af at tage et kosttilskud af D-vitamin om morgenen. Ja. Vi har lige lavet noget med 15 IT-folk. Alle 15 har signifikant lavt D-vitamin-niveau, ikke? Så du ved, så det er sådan det der både sådan, hvad er det der, hvor er de lavt hængende frugter, vi kan sætte ind? Hvad er det, der vedkommende synes, der kunne være sjovt og interessant? Og så bygger vi jo stille og roligt på. Det er jo også derfor, vi kører et forløb, fordi vi ved også af erfaring, vi er nødt til, hvis vi gerne vil forandre noget, arbejde med et menneske over længere tid. Så vi både har nedturene, der hvor man sagde, det her det fungerede eddermame ikke, det var svært for mig. Okay, så har vi en læring ud af det, men selvfølgelig også fejre, når det så går godt. Jeg er meget optaget af, at der også, det også handler om at lytte efter, fordi vi også er forskellige, og der kan være noget, der virker for 80% af befolkningen, men som ikke virker for de sidste 20, eller den sidste 2%, eller et eller andet. Så det kan jeg godt lide, fordi det ligesom også tager igen ansvaret hjem, at man også skal mærke efter. Jamen det er helt rigtigt, og det er jo... nu har man jo i vores verden sådan en hvilket er super fornuftigt at kigge rigtig meget på evidens. Udfordringen med evidensen er jo, at det bliver jo nogle gange en konklusion på de fleste, man har testet. Men du kan godt have 80%, som ligesom gør, at man kan gå ud og konkludere noget. Ja. Men du kan godt have 10%, der er outliner herude, og de resterende 10%, der er herude. Ja. Så bare fordi noget er videnskabeligt bevist, er det ikke ens betydning med, at det passer til alt og alt. Det er den ene udfordring. Den anden udfordring er, at på nuværende tidspunkt, så er 90% af den forskning, der er lavet på mænd og rotter. Ikke? Ja, det kan man godt spænde enden over. Ja. Eller lade være. Så du ved... Og måske skal du lige knytte en kommentar til, hvorfor er det nu, at det meste forskning er lavet på mænd? Det er jo i bund og grund, fordi vi er mere simple, end I kvinder er. I har både en månedlig cyklus, og I har en livscyklus, som gør, at det er rigtig, rigtig svært at tage jeres datasæt med ind i videnskabelige studier. Det koster simpelthen nogle flere penge, nogle flere forsøg og alt muligt andet, der skal justeres på, fordi vi ændrer os. Det er bare meget mere komplekst. Nu er der heldigvis også alliancer for kvindesundhed. Det glæder mig rigtig meget, at de næste par år, der kommer vi til at få meget mere forskning, som så faktisk er lavet på kvinder og se de her forskelle også, ikke? Ja. Og det er jo bare i alt respekt og ydmyghed, men jeres hormonsystem er bare meget mere kompliceret end vores eller mændenes er, ikke? Ja. Og det giver jo nogle udfordringer, og det gør jo, at apropos, så er det jo også her, kroppen har en magt, som kan være svært for kvinder at styre. Altså, der er bare de der cykluser. Men vi er også skabt et samfund, som ikke rigtig tager højde for, at I har en månedscyklus, livscyklus og så videre, ikke? Og det synes jeg, sådan, selvom jeg er mand, synes jeg bliver spændende at holde øje med de næste kommende år, hvordan arbejdsmarkedet eller måske samfundet begynder at tage mere hensyn eller tilrette sig det her. Ind, men det er jo helt vildt fedt, at forskningen også begynder at følge med. Ja, 100%. Fordi, det er også svært, det er der i hvert fald synes, når du ikke har viden om noget, så hvad skal man lytte efter? Jamen, så det hjælper mig rigtig meget at forstå noget, altså forstå mig selv, at få noget input udefra. Ja. Giver det mening? Ja, men det giver super god mening, og det er jo det, der bliver rigtig meget spændende. Og jeg skal ikke sidde og kloge mig på, hvordan samfundet kommer til at rette sig ind. Jeg synes først og fremmest, så er det spændende at få al den viden og den data på, hvordan kvinderne, fordi jeg kan jo også det der med, når man har den der sådan optursenergi, så er det måske også nemmere for kvinder at stå og holde præsentationerne omvendt, der hvor man nærmest er sådan, der er også den der huleenergi, ikke, hvor man bare skal ind og passe på sig selv. Og der skal du så som kvinde, der er du måske planlagt, at du skal stå og præsentere for hele bestyrelsen, eller hvad det er. Altså, der er nogle interessante ting der at det er der virkelig. Ind i. Ja. Men det handler om at forstå det, så man har landkortet, og så kan man begynde at spille ind på den måde, og det synes jeg... Og der er virksomheder, altså der er Lego for eksempel, de satte jo, det er jo så ikke så meget i forhold til den månedscyklus, det er jo mere i forhold til
livscyklen. Altså, ja, ja. fordi de fandt ud af, at det var kæmpe tabubelagt, og der var Helt rigtig vildt, mange ja. mennesker, som, eller særligt kvinderne jo selvfølgelig, som sygemeldte sig, fordi at det var svært at sidde møder, og lige pludselig få en svedetur, og det ene og det andet. Ja. Så de lavede jo en verdensomspændende milliondyr-kampagne i forhold til at sætte fokus på de her forskellige ting. Så der sker rigtig meget på den, Jamen, på det er den fedt. del. Ja, det er super Det er fedt. virkelig, virkelig fedt. Noget af det seneste, jeg har hørt og læst om, det er hele... Altså, man har jo altid snakket om, at vi har det her kæmp flygt eller frys. Ja. I hvert fald på dansk har vi... På engelsk er det vel kun fight or flight, ikke? Fight or flight, rest and på digest. dansk, ja, okay, ja. Men at vi kvinder i virkeligheden, når vi bliver rigtig presset, altså står i en truende situation, eller det kan også være stress eller et eller andet, men også hvor vi virkelig føler os truet, så reagerer vi faktisk på en anden måde. At vi bliver mere samarbejdende, venlige. Altså det er simpelthen vores overlevelsesdrift. Det må jo også handle om, at man ikke har forsket så meget i lige præcis den del af urhjernen, eller hvad man skal sige, amygdala. Ja. Altså, at vi simpelthen også reagerer forskelligt som mænd og kvinder. Og når jeg siger det her, så er det fordi, jeg tænker, at det er jo relevant, fordi det er jo også, at noget af det, jeres bog handler om, og jeres alt det, I går ud og formidler, handler jo også om det der med vores nervesystem, og når vi er presset af alt muligt andet, enten fordi vi spiser forkert, eller sover forkert, eller er stresset op i vores hoveder, så sker der en hel masse i biologien, også i biokemien, som så gør, at vi simpelthen kommer til at blive styret mere fra vores sådan urhjerne. Er det ikke rigtigt? Jo, det er helt rigtigt. Og det er jo det, jeg synes, der er både super interessant, men også lidt skræmmende, at vi faktisk ikke har mere fokus på det. Det når vi kalder stress, eller nævner stress, så igen, ligesom magt kan være et skræmmeord, så er stress også et skræmmeord. Altså alle tænker sådan, syg er stressagtigt. Men stress er jo egentlig faktisk en positiv mekanisme for os. Ja, prøv at sige lidt mere om det. Ja, og stress bliver først farligt, når det bliver fraværet af restitution. Mm-hmm. Så det er det her med nervesystemerne, som du også startede med at sige. Fordi hvis vi er stress er en mekanisme til at kunne klare en eller anden belastning. Så hvis jeg efter vores podcast her i dag kører hjem og styrketræner, så nedbryder jeg mit muskelvæv. Mm-hmm. Min krop, og det er en stress for min krop. Jeg nedbryder faktisk min krop. Så har jeg en optimal restitution, så tænker min krop, okay, den der belastning, den skal jeg kunne modstå næste gang. Ja. Så nu får jeg stærkere og bedre muskler. Ja. Så jeg vokser af min stress. Ja, så det er meningen, at den skal udsættes for. Men hvis jeg styrketræner i dag, og også styrketræner i morgen, og styrketræner på næste flere dage i streg, uden restitutionen, så begynder min krop lige pludselig at nedbryde mere, end den kan opbygge. Ja. Og så bliver stressen lige pludselig farlig eller negativ, fordi det bliver fraværet af restitution. Det giver mening. Ja. Og så det er rigtig vigtigt at forstå, at det der med, at stress er ikke farligt. Stress er faktisk noget af det, der kan få os til at vokse, få os til at udvikle os, få nogle nye perspektiver. Men det skal altid være efterfulgt af en optimal restitution. Ja. Og det er jo det, der er lidt af udfordringen i dag. Fordi hvis du kigger på biologien i en stressrespons, så er det den samme, som da vi rendte rundt ude på sletten, og der stod en sabeltiger foran os. Ja. Vi kæmper, eller vi flygter. Rent biokemisk er det samme, der går i gang. Ja. Det er den samme biologi, der går i gang, om det er økonomistress, om det er en chef, der er træls, om det er en emotionel stress. Det er nøjagtigt den samme, der går i gang. Og der har vi på en eller anden fået skabt et samfund, hvor vi er sådan low grade af stress hele tiden. Og vi har ikke ret meget tid i restitutionen. Vi har det her autonome nervesystem, og der har vi det sympatiske nervesystem, kamp-flugt, nervesystemet, og vi har det parasympatiske nervesystem, det rolige nervesystem. Og der bliver lidt igen sådan, jamen det sympatiske, det er det dårlige. Nej, når jeg skal holde et foredrag, så vil jeg rigtig gerne være i det sympatiske nervesystem. Fordi så har jeg ilt og blod til min hjerne, jeg kan huske det, jeg har forberedt, jeg kan være på, jeg kan performe. Ja. Jeg gider ikke stå og holde et foredrag i mit parasympatiske nervesystem, fordi det bliver meget søvndysende og træls for tilhørende. Ja. Men når jeg så er færdig med foredraget og har været der, så er det jo så mit ansvar, min magt, at komme over i det parasympatiske nervesystem og ligesom få givet min krop den restitution. Ja, det giver total mening. Ja. Og det er jo den der balance, der hele tiden er mellem, men hvis vi bare kører på med og skal performe, så er også derfor, siger, du kan ikke optimere et nervesystem, der er i sympatisk dominans hele tiden. Du er nødt til at have den der regulering. Og det den ansvar eller den magt ligger jo heldigvis ved dig selv. Ja. Så det er en, du kan påvirke.
Og det er jo også det, der gør, at det, altså det der med, at det er godt at træne, og så, som du siger, restituere, og jo også mentalt, altså præstere, som du siger, med et foredrag, eller kolde bade, eller jeg skulle lige til at sige, den mentale homesis, som det så fint hedder, altså homesis er begrebet her, hvor vi bliver udsat for en stress, men det er egentlig noget, vi vokser af. Det kunne være de kolde bade, det beskriver vi også i bogen. Der er også lavet lidt ikke sådan bundsolid evidens på, men der er lavet lidt på det her med, at folk, der tager koldbad om morgenen, står i ubehaget 30 sekunder til 3 minutter, de har en oplevelse af, at de kan klare mere i løbet af dagen. Så det er jo sådan en ting, der ligger hos dig, som du kan påvirke for at kunne klare dig bedre. Og kan vi meget. Ja. Man kan mere, end man lige tror. Ja. Og det, altså jeg synes i hvert fald, at det er en god pointe, det nu kommer med, at vi faktisk som mennesker også for sådan at have en god udvikling, både fysisk og mentalt, har brug for at udsætte os selv for, eller blive udsat for stress. Ja. Og det er ikke kortvarigt. Og det er ikke stressen i sig selv, der er farligt. Det er jo den misforståelse, der er. Den bliver jo først farlig, når den bliver vedvarende, og du ikke får pauserne imellem. Så det er den forståelse, man ligesom skal have, at det er en regulering, og det er noget, vi selv styrer. Vi styrer ikke altid, hvad vi bliver mødt af, men vi kan styre, hvordan vi modtager det, og hvordan vi ligesom regulerer det. Og den magt ligger hos os selv. Den har vi selv, ja. Fedt. Er der nogle af de her sådan, hacks, som jeres tilhører plejer gerne at ville vide mere om, at spørge ind til? Jeg kan stadigvæk være overrasket over, at søvn, som er så basalt for os mennesker, er så svært. Altså Sundhedsstyrelsen var ude her i efteråret og sige, at 49% af danskerne i alderen 15-45, de sover dårligt. Det er næsten hver anden dansker, ikke? Og nu har vi snakket børn. Vi ved, hvor vigtigt den søvn er for vores børn. Og der er ikke noget, der kan forandre en tyranunge som en middagslur, vel, til det sødeste englebarn bagefter. Vi ved, hvor vigtigt det er. Det er også blevet taget ud af Guinness rekord, for du må ikke lave søvnforsøg mere, og sådan noget, fordi vi ved, hvor farligt det er, og så videre. Men alligevel, så er det sådan... Og der kan du også snakke magt, for der er nogle store spillere på... Altså, Netflix founder er ude og sige, at vores største konkurrent, det er søvnen. Ja, det er jo helt vildt, ja. Så de prøver at logge ind til det at se et afsnit mere. Og det ved man jo også selv, når man er... afsnittene, de slutter jo altid super spændende, så du kan jo ikke lade være med at tage det næste. Og det er jo typisk om aftenen, folk ser det, og det går jo så ud over søvnen. Så er der telefonerne, alle de her forskellige ting. Men jeg er stadigvæk overrasket over elementet af meget højt uddannede, velinformerede mennesker, som fravælger det at sove. Så det er altid interessant at høre om. Og så er der jo altid, som er Jeanettes kæphest, altså alt det her med meditation. Folk, de synes, det er spændende, men de synes også, det er svært. Svært at sætte sig ned og gøre det. Og folk har jeg kan også selv huske, dengang jeg mødte Jeanette, altså sådan, jeg havde en forestilling om, at jeg skulle være tanketom, når jeg mediterede. Men det der med, at meditationen egentlig handler om at bare være til stede i nuet, og når tankerne kommer, så send dem videre, og så videre. Og det er jo til stadighed, at når vi arbejder med mennesker, der hvor folk får den største aha-oplevelse, det er, når de får styr på hele altså vi plejer at sige, når vi skal starte en op, vi arbejder med fysiske og mentale energidræn. Og de fysiske, de er lidt nemmere. Har du lavet D-vitamin, sover du dårligt? Er der andre af dit ferritin eller B12, eller hvad det nu kan være? Hvordan spiser du? Hvordan bevæger du dig? De er sådan lidt mere håndgribelige og nemmere at se. Men de mentale kan faktisk være rigtig svære, fordi rigtig mange er slet ikke klar over den der negative indre dialog, de har med sig selv. Den er så faktisk værre ved atleterne ofte. Ja, fordi de nu vandt du ikke igen. Altså sådan en del af deres drivkraft måske også kommer af, det er nemlig også en del af deres drivkraft. Sig selv altid, eller nogle forældre, der har, eller en træner. Lige nøjagtigt. Så det er også en form for en driv, men når man er også bare nødt til igen at kunne styre det der med, og så sige, hvis du konstant har en negativ dialog kørende, så er det bare noget, der dræner din energi. Fordi det ved vi også, altså det her med, at vi kan gå ind i et rum, og der er nogle mennesker, der løfter os, og der er nogle mennesker, der dræner os. Så selvom vi er så højteknologiske, og vi ved alt muligt, så er der bare igen noget uinstinkt. Der er noget analog, nonverbal kommunikation, som påvirker vores fysiologi. Og der er... Så Jeanette, hun plejer at sige det her med, at hvis man transkriberer sin dialog ned, så tror jeg, at de fleste vil blive overrasket over, hvordan man faktisk taler til sig selv. Og man vil jo aldrig tale sådan til sin bedste ven. Nej. Så det er også ret interessant i den del. Og der
det er der, hvor jeg sådan oplever, at det er måske ikke det, folk sådan spørger mest ind til, men når vi har arbejdet med folk, så er det tit den, der sådan bliver, wow. Og jeg plejer nogle gange kan ringe til Jeanette og sige, så fik du knækket den mentale del der, og folk bliver lidt mere bevidste omkring det, fordi det er lige pludselig et helt andet why, de møder op med, det er et helt andet gnist, de lige pludselig møder op med, og de har lige pludselig fundet ud af, at de har faktisk også magten over tanker og den mentale sundhed. Det er ikke noget, der bare kører af sig selv. Nej, og det kan virkelig også nogle gange være det, der kan... Altså, det er jo i hvert fald det, der kan komme til at også stå i vejen for, at man får gjort nogle af de andre ting, hvis man hele tiden har nogle negative tanker eller noget. Og så har jeg også en sætning i bogen, som hedder det der med, at man skaber energi. Ja. Den kan jeg virkelig godt lide, fordi den jo også tager magten hjem. Altså, at man kan tænke det at spise et måltid, eller sætte sig ned, og om det så hedder meditation, eller man kunne også kalde det nærvær med sig selv, i stedet for at tænke, nu sætter jeg mig lige ned og skaber noget energi i de næste 2 minutter. Den sætning, synes jeg bare er fin. Ja. Hvad var du ved at sige før? Nej, men det var bare for tilføjelse til den. Det er jo den, igen det der med, når vi har skabt en tilstand af, hvor vi som befolkning er more or less kronisk i sympatisk dominans hele tiden, så begynder energien jo lige pludselig at dræne, altså går nedad. Og det betyder jo også, at hvis vi så skal holde det tempo, vi skal have, så kigger vi også ud i verden og siger, hvad kan give os energi? Ja. Vi er det mest kaffedrikkende samfund. Jeg elsker kaffe, så der er ikke noget i det. Men vi drikker også virkelig mange energidrikke. Altså det forbrug er steget helt sindssygt de senere år. Vi prøver at købe de kosttilskud, der kan give os energi og alle de her ting. Og det er jo det, vi i bogen også kalder putte et guldtag på et brændeskur. Vi prøver hele tiden at suboptimere os ud af det at få mere energi, men vi har ikke styr på fundamentet. Og det er lidt det, der kommer tilbage til at sige, energi er ikke noget, du får eller køber. Det er noget, du selv skal skabe. Ja. Det er virkelig en fin sætning. Og det er meget det, vores bog handler om. Fordi for os handler sundhed og biohacking egentlig bare om energi. Har jeg energi til at sidde her og være i overskud og snakke med dig? Har jeg energi til at køre hjem og hente mine børn bagefter og lave noget med dem? Har jeg energi til at skal ud på onsdag og holde et for? Altså alle de der ting, jeg gerne vil, har jeg det energi og et overskud? Og der er vores oplevelse i hvert fald, både når vi arbejder med enkeltindivider, eller når vi arbejder med teams eller organisationer, der er for mange folk, der kører et gult eller et rødt batteri. Og folk har helt glemt, hvordan det er at vågne op i et grønt batteri. Og det er egentlig det, der vores formål er med alt det, vi laver. Det er at give flere dage i grønt batteri, og at du får strategierne og værktøjerne til at sige, jamen, hvad er det så, du gør, når du er i gul eller rød batteri, for at optimere din energi. Men der er også noget helt fundamentalt i det der, som jo handler om at tage ansvaret og magten hjem. Og i virkeligheden, nu startede vi ud med at snakke om det her med, at vi er flokdyr, og hele tiden orienterer os over mod flokken og fællesskabet. Og det er en del af vores overlevelsesdrift. Og nu ved jeg fra, at jeg har hørt dig holde foredrag, at når I nogle gange spørger folk, hvem er de vigtigste mennesker, eller man glemmer at sige sig selv. Så der er jo på en eller anden måde noget lidt unaturligt ved, det kan så også være, der forskel på mænd og kvinder, det ved jeg ikke, men ved i virkeligheden at centrere opmærksomheden indad. Det kan hurtigt komme til at lyde og virke, som om det er egoistisk, og det er forkert. Og skal jeg så bare selv, kan jeg tillade mig at løbe den her tur, når jeg nu også kunne have været sammen med mine børn, eller min mand, eller jeg kunne have arbejdet, eller et eller andet. Så det der med, at det måske også ligger i vores flokmentalitet, at vi er meget mere optaget af at tage vare på flokken og alle de andre, end vi egentlig er at tage vare på os selv. Og det er helt sikkert også et grundelement i, at det nogle gange kan være svært, det her med de her sundhed. Og det er jo den, vi prøver i talesætte, med at vi netop laver den der øvelse, og siger, hvem er dine 5 vigtigste relationer i dit liv? Det var Og så får folk lige lidt refleksionstid, og så skriver de jo alle mulige andre ægtefælle og børn, og nogle gange dyr, og alle mulige andet på. Og så sige, hvor er du selv hen på den her liste? Fordi hvis du virkelig har et brændende ønske, og det er altså også nogle gange det, der motiverer folk til at gøre, hvis du har et brændende ønske at være noget for de her mennesker, du lige har skrevet ned på den her side, så er du jo nødt til at tage vare på dig selv. Det er jo den der kendte iltmaske, ikke? For flyveren. Vi kender den så godt, men rent faktisk at udleve, det kan godt nogle gange være... Det synes jeg også selv, det kan. Det er mega svært. Og det er jo hele tiden den der sådan... det bliver jo en prioritet af også, nu skal jeg vælge løbeturen frem for et samvær med mine børn. Men det kan jo, altså det kan jeg da huske, da mine børn var små, jeg gjorde det også her senest, jeg var sammen, så siger jeg til min, jeg skal ud og løbe i dag. Kan du ikke cykle med? Og så bliver det så kan det godt være, at jeg ikke lige løber som efter den tid, jeg gerne vil, eller sådan noget, men så prøver jeg ligesom at,
det man sådan habit stacking, ikke? Så har jeg noget sammen med min datter, jeg får hende også lidt væk fra sofaen, og jeg løber, og de her forskellige ting. Fint. Og så bliver det jo så et kompromis af, jamen så var det måske ikke lige der, jeg løb i forhold til at træne op til det halvmarathon, jeg skulle. Men jeg kommer ud, og det er bedre, meget bedre end ingenting. Ja, og også et forbillede for hende, hvis det så var i forhold til også at vise hende at prioritere dig selv. Yes. Ikke bare på motionsdelen, men også det med at faktisk at være et forbillede på, at prioritere os selv er faktisk rigtig fint, fordi det er det, der giver energi til alt andet. Og hvis vi lige skal, den der med også det der, du sagde med sammenligning af, det er også blevet sådan i dag, at hvis jeg ikke kan løbe et halvmarathon, så er det lige meget. Det oplever vi meget, når vi er ude i virksomhederne. Så både den der positive effekt af, at du kan have og gøre noget sammen. Så tit, når vi arbejder med virksomheden, så er der jo en virksomhed, der gør noget, altså 150 medarbejdere, og så har du lige pludselig et fælles sprog for alle de her ting. Og det gør virkelig, at rigtig mange folk lige pludselig bliver motiveret og kommer med. Men omvendt, så kan det også være, hvis du har en løbeklub på en virksomhed, og de sidder sådan, i går løb 21, og vi løb det eller der. Så kan det også være, at nogen siger, jeg kan kun løbe 3 eller 5 kilometer. Og hvis jeg ikke kan være med der, så kan jeg lige så godt lade være. Så bliver jeg hjemme på sofaen. Og så det er også den der med nogle gange, at sammenlignings, altså og alt det, vi ser på de sociale medier og så videre også, kan faktisk også være en barriere for, at vi faktisk får gjort nogle ting. Jeg har nogle gange kørt sådan, jeg lavede sådan et, og den gik helt amok sidste år på min Insta omkring det der med, jeg havde planlagt, at jeg skulle løbe en time, så blev mine møder forsinket, og jeg kunne reelt set kun løbe 20 minutter. Og jeg kan mærke, hvordan min hjerne siger, jamen, du har planlagt en time, så det kan ikke nytte noget at løbe 20 minutter. Kender. Ja. Og så sådan, nej, det kan godt nytte noget. Så snød jeg løbeskoene alligevel. Løb 20 minutter, så løb jeg lidt hurtigere, end jeg ville have gjort. Jeg fik svedt, jeg fik clearet mine tanker og det ene og det andet. Og det var sådan en egen læring. Altså, jeg er jo heller ikke perfekt, bare fordi vi arbejder med de her ting, så man kan også falde i selv, ikke? Men der var jeg virkelig sådan i en indre dialog om, jamen, du har jeg planlægger alt. Så du har skrevet i din kalender, du skal løbe en time, inden jeg skulle ud til et eller andet arrangement. Så det var i min hjerne slet ikke noget, altså det nyttede slet ikke løbe de der 20 minutter. Gjorde jeg det så, og det blev pisse godt alligevel. Så den der med, at nogle gange, så kan jeg også godt se, at man kan blive begrænset af det, alle de andre gør. Og så tror jeg også, i hvert fald for min del, at der er også noget med det der med, at hvis man ikke er vokset op i sådan den der med at tage vare på sig selv, og den der sådan selvkærlighed, som der kan ligge i rent faktisk at få løbet de der 20 minutter, eller bare gået en tur i skoven, eller sat sig ned og taget en pause, det kan også være uden meditation. Altså det er ikke, jeg er 48 år nu, og det er da noget, jeg sådan er begyndt at, det ved jeg ikke, jeg har forstået det måske i mange år, men jeg synes faktisk, at det har været vildt svært, og det synes jeg stadigvæk, det er. Altså det der med at gøre noget kærligt for mig selv. Det er ligesom om, det er ikke noget, der er trænet i mig. Så derfor er noget af min motivation og drivkraft i også at komme ud og løbe, eller komme ud og gøre. Det er næsten som om, at det sådan er, altså man kan sige, de der stier, der er i min hjerne, er meget mere det der med, at det skal gøre ondt, og det skal være hårdt, og det skal være den der energi. Så hvis det bare kunne være en hyggelig løbetur, som du beskrev før også med din datter på cykel, eller at nu løber jeg lige 20 minutter, for det er også rart, eller nu går jeg en tur i skoven. Jeg kan næsten kun komme afsted på en god tur i skoven, sammen med nogle andre. Og det er jo egentlig... Altså, det er jo egentlig super ked af. Altså, det er i hvert fald noget, jeg gerne vil have et andet sted hen. Ja. Jo, men det er, og jeg tror, vi i bogen, og det er jo rigtig meget Jeanettes, det er jo den der selvomsorg, ikke? Og den hele, og hele den der indre barn-øvelse. Og så tror jeg også nogle gange, det har jeg i hvert fald lært ved mig selv, det der med nogle gange at finde ud af, hvad er det egentlig for nogle mekanismer, der gør, at jeg får tingene gjort. Så det der med så også nogle gange bare anerkende, så siger jeg, jamen det er så det. Altså, jeg kan heller ikke finde den indre motivation for, og faktisk er det sjovt, der er mange, der tror, jeg elsker at træne. Jeg hader faktisk at træne. Ja, okay. Jeg synes ikke, tager dig selv i hånden og siger, jeg tager mig selv i hånden, eller det, jeg har fundet ud af, det er lidt, du siger, hvis jeg gør det sammen med andre, så virker det. Så er der den der accountability, fordi jeg har nemmere ved at stå til regnskab over for min kammerat, end jeg har over for mig selv. Og det kan man jo så analysere en masse på. Så jeg ved, at hvis jeg arrangerer træning eller noget, eller en anden ting, jeg har fundet ud af, det er, at hvis jeg har et mål, så hvis jeg for eksempel har et halvmarathon, jeg skal træne op til, så får jeg det også gjort. Så det der med at sige, jamen det kan godt være, at det virker åndssvagt. Men hvis det er det, der gør, at jeg får trænet, og jeg får taget mig sammen, hvis vi skal sige det sådan, til at gøre de her ting, så den har jeg i hvert fald de seneste år bare sådan, jamen den gider jeg ikke slå mig selv i hovedet. Det er bare en anerkendelse af, at det er sådan,
jeg Så fungerer. egentlig få noget nysgerrighed og opmærksomhed på det, der virker for en, og så gå med det, og så lade være med at sætte sig ned og pille navle, eller hvad man siger over, jeg skulle også være på en anden måde, men bare ligesom gå med det, der så virker for en. Og hvis det er aftaler, så gør det med andre. Det. Og så den sidste for mig, og det er jo Jeanette, hun driller mig altid med, men altså, det er jo planlægning. Jeg planlægger vitterligt alt, altså selv min fridag, også hvornår jeg skal træne og så videre. Ja. Fordi jeg har en eller anden sådan, igen, jeg har en eller anden mental ting af, at hvis det er min kalender, så er det også, altså så er det en eller anden pligt til at få det gjort, ikke? Ja, det er jo også et godt hack i virkeligheden. Ja. Og det var jeg egentlig inspireret af Anders Fogh for mange år siden. Jeg læste en artikel omkring hans evne til at få trænet, da han var NATO-generalsekretær. Og det var jo netop det der med, at det var i kalenderen på nøjagtigt samme niveau, som hvis han skulle have et møde med Obama. Og det må også sige, at det er lidt blevet min sådan, jeg vil ikke sige kæphest, men altså sådan, når vi arbejder med de her travle CEOs og det ene og det andet, det er simpelthen at sidde og lave kalendergymnastik med dem. Ja. Sige, her der kan du gøre det, her kan du gøre det. Ja. Og der er det også erfaring, at det er ikke kun for mig selv, men det er også, at de her travle mennesker, når det er i kalenderen, så bliver det faktisk prioriteret. Fedt. Ja. Så det er igen det der med, men det er det, der virker for mig, og nogle af dem, vi arbejder med. For andre, der vil det være det at lave en aftale med en veninde, der gør, at man kommer ud og gå eller løbe. Så man skal jo gøre det, og det er meget det, vi beskriver i bogen, som det her endelig et statement. At vi er vores egen testpopulation, og man skal lade sig inspirere af, hvad andre gør, men man skal finde ud af, hvad der reelt set virker for en selv. Ja. Nå, men altså, tiden går jo. Jeg havde et emne, jeg gerne ville snakke mere ind i, som var det her med forskellen. Ja, det kan godt være på mænd og kvinder, fordi jeg synes faktisk, der er noget ret interessant i det her, både i forhold til, nu har vi været inde på det med cyklus og hormonsystemer lidt, det snakker jeg også lidt om i bogen, men også hele det der med, hvordan vi egentlig er wired. Ja, men det er jo super spændende, og det er jo, på nogle områder, så kan man tænke, hvordan fanden har Vorherre, eller hvem der nu har skabt os, tænkt, at det her det skulle kunne fungere, ikke? Fordi vi er så forskellige. Men jeg tror, altså, køn er jo også lidt tabu i dag. Ja. Fordi alting er ligestilling og sådan noget, så derfor synes jeg også, det er ret interessant at så se ind i biologien. Ikke fordi det skal være sådan med til at determinere os fuldstændig, men igen, det ligesom vi snakkede om indledningsvis med magt, at hvis det alligevel styrer os, men styrer os fra under gulvtæppet, fordi vi ikke har et sprog, og dermed heller ikke en bevidsthed, så styrer det os jo endnu mere. Ja. Så lidt det, som Niklas Brandborg snakker om, at han skriver i sine bøger og laver et landkort, for at vi forstår, hvad er det egentlig, der foregår. Han moraliserer jo egentlig ikke og fortæller, hvad vi så skal gøre, men så ved vi også. Og det er også lidt det, jeg oplever, og der er Jeanette gør i jeres bog. Altså, ikke fordi I er ligeglade med, hvad folk gør, men folk må jo i bund og grund gøre det, de vil. Man kan lytte bogen, man kan gøre ingenting. Så det, for mig er det fint, synes jeg, udtryk, det der med at lave det her landkort, som så gør, at man kan begynde at gå nye stier. Yes. Man kan også lade være. Ja. Og det, altså, og man vælger selv, hvor man vil gå ind. Fuldstændig. Jeg håber, at folk er inspireret til og motiveret til at kunne tage ansvaret hjem til dem selv. Og jeg synes, den her landkort er fint. Det siger vi også i bogen, det her med at starte der, hvor de lavhængende frugter er. Få noget energi af det, noget overskud, og så har man ofte, det er i hvert fald vores erfaring, lyst og energi til at gå dybere eller gå længere ind på landkortet. Og hvis man nu gerne vil række ud til jer og tage fat i jer, hvordan... så er der en hjemmeside, der hedder masterofenergy.dk, og ellers så også er vi søge på vores navne både på LinkedIn og Instagram. Så det er meget sådan den individuelle del, og så er der de her virksomhedsforløb, og så masser af foredrag og workshops. Men tusind tak for det, du var med, Nikolaj, og glæder mig til at følge jer i fremtiden. Ja, og tusind tak for at invitere ind.